Hallo? Go, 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 go! Pernille fra Sønderborg vil gerne se noget om dialekter. Og så er vi klar til det første spørgsmål. Dialektbestemmelsen. Hvor kommer denne person fra? Dengang jeg var til gården, der var der 13 køer og 7-8 kvier. Og der har nok været et par kalve i tyr. Lone Jensen vil gerne smutte til den sydlige del af Jylland og se et klip med musikere fra den sønderjyske Tønder Festival. Jeg mener, et af de bedste folkemusiknumre, jeg kender, det er Johnny B. Good. Og så Den Røde Lue, ikke? Og jeg mener, at jeg befinder mig selv et sted imellem Evald Thomsen og Bob Marley. Og Philip Schrøder vil gerne se noget om kort. Det må gerne være klam, skriver han. Det bliver det ikke, men det kommer her. Ja, kan vi så lige få ro. Vi skal nå en masse i den her time. Vi skal blandt andet nå at snakke om motorer. Og vi skal også prøve at se, om vi kan nå transistorer. Og lidt om olie. Ja, det er ikke små ting, man finder, når man tager til provinsen. Jordens udkantsrøvhuller, som de unge forlader, og kraverne kun vender kort. Og det er synd, for provinsen er faktisk en guldgruppe af gode klip. Det er goddagens Møller. Kan du da give mig et godt rov for lupper? Og derfor præsenterer vi i dag en yberlokal udgave af Live fra Arkivet. Det bliver 3 kvarters tidsrejse til Danmarks yderste fingerspidser, og jeg kan lige så godt sige med det samme. Jeg aner ikke, hvad der kommer til at ske. Men du kan hjælpe mig i mål ved at ringe 70 26 90 90 og fortælle, hvor du er lige nu. Det kommer også op på en grafik på skærmen senere, så kan du følge med. Så sender vi dit bynavn i DR's mediearkiv og finder ud af, hvordan der så ud, før Røde Konge blev født, altså der, hvor du bor. Hjalte Flagstad, det er ham, der finder klippene. Unge mand, hvad er succeskriteriet for dagens provinsprogram? Altså, jeg tænker jo, at vi gerne nogle lækre dialekter, og så når man kommer ud i provinsen, så sker der bare ting og sager. Prøv at se. Vi vil gerne lave noget til et børneprogram, der hedder Zigzag. Kan vi få lov til det? Hvad siger han nu? Han kan godt lide Zigzag. Han siger altid Zigzag. Og han synes, det er et godt program, Zigzag. Nå, men vi må hellere gå der i frokost. Ja, det er vist det, man kalder for et ægte hula-bula-sprog. Ring 70 26 90 90. Goddagens Møller. Kan du da give mig et godt rov for lupper? Jo, det kan dævlen lys med jer, sagde han. Du skal bare tage den min nakke, så gaver de, og du hælder en lille drøv skæver i den, de tåler dævlen lys med en ting. Hovedstadsudligning. Smag lidt på det ord. Det er et ord med mange lyde i en mundfuld, og medierne har fodret os med det i det sidste stykke tid rigtig godt og grundigt faktisk. Og alligevel så giver det stadig ikke rigtig mening. Ikke for mig i hvert fald. Men hovedstadsudligning dækker faktisk over et potentielt nationaløkonomisk opgør mellem land og by. Det lyder dramatisk. Det kan det også gå ind og blive. Prøv at se med her. Rige kommuner i hovedstadsområdet skal betale 2,4 milliarder ekstra til resten af landet. Sådan lyder det fælles krav nu fra 61 provinskommuner. På en eller anden måde bliver vi nødt til at have lavet et Danmark i balance, og det gør vi altså bedst ved at kigge på udligningerne. Du forstår det stadig, vel? Nej, jeg gør et forsøg. Udligningen mellem Danmarks kommuner handler meget basalt om, at nogle kommuner har meget rige borgere, som betaler så meget skat, at man kunne have fortog af marmor. I andre kommuner tjener borgerne ikke så mange penge, og så kan de heller ikke betale lige så meget skat. Og så får man knap så flotte fortog. Og det er synd, og derfor findes der et Robin Hood-udligningssystem, som betyder, at kommunerne med flere penge skal give penge til kommuner med mindre flere penge. Jeg ved godt, det lyder skørt, men penge er jo bare knaldskørt. I alt 60.000 er der her. Det vil sige, det svarer til en værdi af 300.000 kroner. Men i virkeligheden har det slet ikke nogen værdi. Det er bare 60.000 mønter. Problemet er så, at hovedstadskommunerne, der om man så må sige ligger i ske rundt om København, har deres egen lukkede klub med hovedstaden, hvor man deler flere penge mellem sig end i provinskommunerne, der har mindre flere penge end dele end hovedstadskommunerne. Og det er provinsborgmesterne blevet lidt knotten over. Altså, hovedstaden, de må sgu da tage sig sammen. Ja, mange unge fra landet siger, bare vi dog kan komme til byen. Men det forstår jeg altså ikke. Meget tiltrækker det altså ikke mere. Så derfor vil provinsen ophæve den mur og sikre, at flere penge kommer ud til flere, og altså ikke kun
færre. Og det der med, at alle er lige, det bakker vi gerne op om her på programmet. Og derfor skruer vi i aften op ned for de fine københavnerfornemmelser og laver det mest provincielle program, du overhovedet kan forestille dig, kan jeg se. Det bliver lige så fedt som det her. Ja, endnu en gang velkommen til Vordingborg Festuge på denne herlige solskinnede dag. Siger vi tak for i dag, men husk, der er jo en festugedag igen i morgen. Men for at det kommer til at ske, altså vi finder nogle gode klip fra provinsen, skal du ringe 70 26 90 90 og fortælle, ja, hvor du ringer fra. Hjalte, han smider dit bynavn i arkivet, og så kommer vi rundt i landet sammen. Giv os din by, ring 70 26 90 90. Eventuelt kan du vælge at tage en Instagram-selfie med hashtagget arkivet.dr fra den by, som du gerne vil ønske noget med. Det er det Hjalte Flagstad, jeg hedder Joachim Brandt Møller. Velkommen til. Nej, det har jeg blandt andet sådan. Det var hun, at det stod derude. Når jeg har sådan en selv, så var sådan nogle, de var ikke en sådan. Den så var det jo, så den lavede der en havsår. Det var den første havsår. Det lavede mere end 3. Men har du ikke lovet noget, Joachim? Jo, det har jeg. Jeg har inviteret en gæst i dag, som er kendt fra tv, men faktisk ikke har været på skærmen i rigtig, rigtig mange år. Eller i nogle år i hvert fald. Han havde sin officielle tv-debut i 48 timer, købt fri til kærlighed på TV Danmark, hvor tv-hold fulgte ham og hans nye kone fra Thailand. Og når jeg siger officielle tv-debut, så er det fordi, vi fandt Ole Vedel i et endnu ældre tv-program fra 1999. Ja, jeg har jo gået lidt op i det her. På det sidste års tid har jeg begyndt at lære lidt på mine gamle dage. Ja. Og jeg blev helt vild med det. Jeg har surfet lidt på internettet, blandt andet til en opgave til handskoleeksamen, jeg er ved at tage i øjeblikket. Der har jeg brugt det en del. Velkommen, Ole. Tak skal du have. Er du stadig vild med IT? Ja, det er jeg. Bruger det hver dag i min hverdag. Ja. Er du Mac- eller PC-bruger? Jeg er PC-bruger. Okay. Er det et aktivt valg? Ja, det er det, man oplærer til i sin tid og alt det der. Altså, jeg ved faktisk ikke, hvordan man bruger en Mac. Det må jeg indrømme. Nej, så lad være med at kaste ud af det, for guds skyld. Det her program, altså Surfing Sushi, som jo var et EDB-program, altså min overbevisning var jo, at DR faktisk var dem, der opdagede dig som tv-person, og ikke TV Danmark. Ja, det kan man sige. Det var bare et program, jeg var med i dengang. Altså, ja. Det som men der går rygter om, at det ikke var DR-programmet, der var det første, du var med i hvert fald. Ikke det første gang, jeg var på skærmen. Det er rigtigt. Hvornår var det så? Det må vi jo lige have. Det var et program på TV3, der hed 24 karat der. Ja, det var, så vidt jeg husker, det var Søren Østergaard, der var programvært, så vidt jeg husker det. Det er dejligt. Og så vidt jeg husker, var det i efteråret 1993. Nu må du ikke hænge mig op på det, men... 24 karat? Ja. Hvad gik det ud? Det gik ud på nogle hold, der skulle dyste om et eller andet. Også lidt, kan ikke huske, om det var lidt mærkelige konkurrencer, eller det der, de var med i, og så kunne du vinde en ægte guldbar, hvis du fik noget med lykkehjul til sidst. Det er så længe siden, jeg kan ikke huske det 100%. Hjalte, kan du lige manden sige? Han er tilbage på tv. Det ligger sgu nok ikke det, der er kildt. Nej, desværre ikke. Du er jo provinsdansker. Skal vi ikke lige få pointet ud på kortet, hvor det er? Altså, du er født på Fyn. Jeg er født i Bogense, på Nordfyn. Det har vi her. Bogense. Men så er du senere flyttet til hvorhen? Så flyttede vi til Hundested. Det vil sige? Det vil sige Nordsjælland. Du skal lige lidt her til højre. Nå, der? Så der, på den der ligger helt ude på Halsnæs. Ja, så er det på det rene. Så har vi det på Danmarkskortet. Ja, og jeg fik vist sagt, at du ønsker kan klippe hos os, hvis du ringer 70 26 90 90. Og ønsker et klip fra den by, som du er i lige nu. Og jeg skal advare, Ole han er usædvanligt god til at slå en sludder af, så fandt dig i kort. Live fra arkivet, det er mig, jeg kunne sige Ole Vedel, Hjalte Flagstad og Joachim Brandt Møller. Hvem er med? Du taler med Daniel. God aften, Daniel. Velkommen til TV. God aften. Tak. Hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Allingdam, en lille by oppe i Hirtshals. Godt. Hirtshals, det er i Jylland? Det er Nordjylland. Ja, tak, Ole. Det er Hirtshalsbanen, der går derop til. Der er allerede togreferencer, det er godt. Nå, der, yes. Fra Hjørring til Hirtshals. Men Allingdam, Daniel... Den ligger lige der imellem Hirtshals og Hjørring. Så jeg skal lidt ned? Ja, prøv at bare zoome ind. Der er Hjørring. Så er det her. Der, du kan se, der står Allingdam var lidt højere op. Lidt højere op? Jeg kan ikke se det.
Er det mig, der er helt Allingdam? Bare zoom lidt mere ind. Her, eller hvad? Det er en super god idé, du har fået der med den. Ja, tak, Hjalte. Skal jeg højere op, Daniel, eller hvad? Lidt mod syd. Syd, ja tak. Nå, men du siger Hirtshals, så må jeg jo se, om jeg ikke kan finde frem til det imens. Hvad gør Hirtshals ganske udmærket at finde klip med i tv? Det altså Allingdam, det er jo en lille, hyggelig by. Hvor mange indbyggere, cirka? Der er omkring 100, tror jeg. Mhm. Og der sker sgu ikke så meget. Nej, men hvad jeg tænker... Men jeg er spændt på at se, om I kan finde noget sjovt. Det må vi altså i Alte Flagstad, Hirtshals, Allingdam. Hvad skal vi umiddelbart gå efter, når vi går i søgemaskinen? Altså, Allingdam gav desværre ikke rigtig noget, resultat, men jeg har fundet et klip her. Noget gammeldags. Lad os prøve at se. Hirtshals. Ja, jeg synes, Hirtshals er en kedelig by. Og når jeg er udlærer, så vil jeg tage til Odense. Og jeg læser videre til maskinist. Jeg tror ikke, jeg vil vende tilbage til Hirtshals. Det lød lidt trist umiddelbart, ikke? Det lød meget Men Daniel, det er heller ikke fordi... Er der ikke et forlystelsesliv, eller hvad? Skal jeg spørge sådan, hvad er det fedeste ved Allingdam? Hvad flytter man der til for? Den er svær. Det er en meget død by lige nu, men altså det eneste, vi har, det er jo sådan set et cykel- og knallerværksted. Ja, okay. Jamen, og et motionscenter har vi faktisk også. Ja. Så der er der lidt at komme efter. Og også en eller anden form for forlystelsesliv kunne klippet, der tydeligvis viden om. På Daniel, det var skønt. Det designer godt, det her provinstema. Det må jeg sige. Så du må tak, fordi du ringede ind. Jo, ja. God weekend. I lige måde. Hvad er det, du siger? Hirtshalsbanen, eller hvad kalder du den? Jeg siger Hirtshals privatbaner, eller Hirtshalsbanen. Nu er det så en del af nordjyske jernbaner i dag. Ja. Men det, altså, jeg skal lige sige, at Ole er en usædvanlig grundig togentusiast. Kan man godt sige, ja. Nej, det har du bestemt ikke. Men er det Grisen, eller er det sådan noget DSB-jam, eller hvad? Ja, altså det er mest, altså fra min egen ungdom, og dem der, som vi kalder rigtige tog med sjæl i, dem i dag, der er ikke rigtig sjæl, det er transportmiddel, det er en computer på hjul. Altså det. Og det kommer vi tilbage til, det er godt. Ja. Det er en computer på hjul, det der. Det er dig fra Givet Ole Ved, Joachim Brandmøller og Hjalte Flagstad. Hvem er det? Det er Miki. Miki? Ja. God aften, Miki. Velkommen til DR3. Mange tak. Og hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Odense. Dejlig by. Dejlig by. Det er jo... Det er der, hvor Jernbanemuseet ligger. Det er godt. Vi fortsætter af samme spor, om man så må sige. Vi er kommet på sporet. Ja. Det er godt. Ja, og vi vil helst gerne udenom H.C. Andersen. Godt. Hjalte, han går i gang med at finde noget i... Men må jeg lige hurtigt spørge om noget? Det kan du så. Altså, når du siger Odense, er der et nærmere bestemt område? Ja, og nærmere område. Vi er omkring Falen. Ude omkring hvad, siger du? Falen. Ude omkring Bolbro næsten. Bolbro. Okay, nu finder vi det lige på kortet her. Hvis man står i Odense, skal vi så nord, syd, øst eller vest? Vest. Så skal jeg nordpå. En lille smule nordpå. Okay, sådan her. Og du sagde Bolbro? Ja, tak. Det var måske lidt mere vest. Det var for meget. Mod vest. Lidt vest, ja. Så det er her omkring? Det ligger lige... Lige der omkring? Hvad siger du, Ole? Ja, jeg synes, du skal lige lave den lidt større. Jeg er desværre nærsynet. Ja. Sådan der? Jeg tror, du er for langt væk nu. Du er alt for langt ude. Nå, jeg skal længere ind. Ja, du skal ligge lidt tilbage. Yes, så jeg skal i hvert fald lidt vest for Odense i hvert fald. Ja, så kører du lige lidt sydpå. Ja. Og så er der noget, hvor der er en lille orange... Ja, lidt sådan noget der. Ja, kan du se ned på sådan noget Odense, et eller andet fis der. Så er vi ved at være der i hvert fald. Ja, så er vi ved at være ved Bolbro der. Ja. Lige nøjagtigt. Okay, den prøver vi at smide i søgemaskinen, og Miki, vi vender tilbage til dig. Ja, så tak. Vil du ikke godt blive hængende? Jo. Så ser vi, om der ikke skulle være en bonus på den. Fedt, bliv hængende. Du ser live fra arkivet på DR3, og i dag der vil vi gerne finde din by i DR's TV-arkiv. Så ring 70 26 90 90 og fortæl kort og godt, hvor ringer du fra? Så kommer vi hele landet rundt på den måde. Og gerne så provincielt som muligt, kan jeg da kun sige. Ole? Ja? Nu skal vi en tur til Roskilde. Til Roskilde? Og fordi vi har fået en mail, eller faktisk skal vi lidt længere, fordi vi skal midt mellem Roskilde og Ringsted på Midtjylland. Roskilde og Ringsted, ja. Hvad tror du, vi to skal se der?
Midt mellem Roskilde og Ringsted, hvad er der? Der ligger Osted, så vidt jeg husker. Ja, og nu var du selv inde på Odense Jernbanemuseum før. Ja, der ligger Roskilde Remise, men den ligger i selve Roskilde. Ja. Hvis jeg nu siger Skjoldenæsholm. Sporvogne, ja. Bum. Sporvogne. Der kan man bare se. Det er korrekt. Flere seere har gennem tiden ønsket noget med tog til det her program. Ja, ja. Og hvis man har set nok det største program, du har medvirket i, 48 timer, Køb fri til kærlighed, så ved man, du er glad for tog. Det kan ikke godt nægtes, nej. Så nu tager vi den op i dag, ikke? Altså Jonas Tønnesen har ønsket sporvogne, Benedikte Buhl har ønsket togvogn, Lars Andersen og Johnny Christensen, de har bare ønsket modeltog. Så ved du hvad, jeg tænkte, Ole Vedel kommer. Ja. Lad os tage en tur tilbage til 82. Følg med på skærmen her. Ja, vi talte med den af entusiasterne, der måske lægger flest timer i det omfattende arbejde på museet, men siger aldrig bliver helt færdig. Svend, du er en af de mange, som arbejder som frivillig arbejdskraft ved at istandgøre de gamle sporvogne og det hele taget lave mange ting hernede. Hvor meget tid om året bruger du på det her? Det er jo ikke nemt at gøre op, men et sted mellem 50 og 100 dage om året, det er jeg her i hvert fald. Og det er ikke 1 eller 2 timer hver gang? Nej, det er hele dage, hele weekender. Fra fredag aften til søndag aften. Man ikke håbe, han er gift. Nej, han er gift med sin hobby. Altså, har du nogensinde, er du professionel inden for sporvej, eller hvordan skal man forstå? Sporvej, det er ikke det, jeg er mest professionel inden for. Det er rigtigt, at det er tog og jernbaner. Okay. Sporvognen, dem ved jeg ikke så meget om. Nej, men har du nogensinde brugt så mange timer om ugen, som vores ven her på din hobby? Så mange timer har jeg ikke brugt. Nej. Men jeg har brugt en del, dengang inden jeg blev gift, og der brugte jeg en hel del tid på det. Vi rendte til arrangementer, vi var også dernede i Sporvejsmuseet den gang og blev vist rundt der bag kulisserne og det hele. Men det er et lækkert sted. Det er et rigtig flot sted. Det er lige midt på Sjælland, ja. Jeg kan faktisk kun anbefale folk at tage en tur derned. Men jeg skal bare forstå, altså det er ikke et job. Du har ikke haft job inden for tog eller... Nej, det har jeg ikke. Nej. Men jeg er vokset op med det, fordi min farfar var baneformand, og min far var lokomotivfører. Så jeg er stort set vokset op med toget. Det er jo du, ja. Og det er derfor, vi kom herover, fordi Bogensebanen, hvor min far kørte på, ja, den lukkede i 1965. Og så søgte han job herover og fik den, og så flyttede vi så herover. Okay, så dit stamtræ er simpelthen dannet ud fra... Det er fra Sværkbanen, ja. Fra jernbanerne? Ja. Interessant. Fra den gang. Altså ham Svend, vi møder her, han er jo dope nok, som nogen vil sige. Jeg synes lige, du skal høre det vildeste ved ham. Må vi jo. Hvad er det, du mest beskæftiger dig med? Ja, det er med mekanisk og elektrisk arbejde af alle arter. Og det kunne jo godt i hvert fald for mig lyde lidt mærkeligt, fordi rent faktisk er du blind. Hvordan har du lært dig alt det? Jeg har været blind i 35 år efterhånden, så der kommer en vis erfaring og har altid interesseret mig for teknik. Der er som ingen, der har lært mig det. Man føler sig bare frem. Hvordan føler du kammeratskab i en sådan nostalgisk forening? Jeg vil sige, det er ganske overmåde udmærket. Ole Vedel, hvor let er det som togentusiast? Nu må du bare svare efter for godt befindende. Hvor let er det at reparere et tog, hvis man er blind? Jeg ville tro, det var svært, men altså, nu ved jeg så ikke, om han er permanent blind, eller han er blevet blind. Han siger, han har været det i 35 år, ikke? Så han har nok prøvet at... Så hvis han har set det, så er det ligesom... Så ved man jo, hvordan det ser ud. Så du kan selv prøve at lukke øjnene, og så følge dig frem. Så kan du næsten mærke dig til det. Ja. Så hvis han har set det... Så hvis man har entusiasme, den driver som bare... Det er i hvert fald det, der er tilfældet her. Det kan man jo ikke sige. Jeg må nok sige, det er flot gået i hvert fald. I den grad. Tak til alle, der ønskede noget med tog. Så fik vi lov til at vise noget med Svend. Du ser live fra arkivet, og det er jo programmet, hvor du bestemmer, hvad vi sender. I dag der skal du bare ringe og fortælle, hvilken by, meget gerne hvilken provinsby, du ringer fra. Ring 70 26 90 90, og vi finder noget med din by. Vi har jo også en Instagram-konkurrence kørende, kan jeg jo lige sige. Tag en selfie fra den by, du er i. Hashtag billede arkivet DR. Så deltager du simpelthen i konkurrencen om sådan her live fra arkivet, tror jeg. Jeg skal lige høre Dr. Frandsen, og ham har vi ikke noget at introducere endnu, men det er manden, som sidder og tager imod alle opkald, som i første runde kommer igennem vores live fra arkivet sig. Dr. Frandsen, er der nogen, der ringer? Ja, det er der. Der er rigtig mange, der ringer, vil jeg sige. Folk er vilde med at fortælle om, hvor de bor henne af. Er der nogle højdespringere, sådan rent geografisk? Nej,
altså, det ved jeg ikke helt, hvad jeg skal svare på. Jeg vil gerne hilse Ole fra en gruppe piger i Skævingen. Tak for det. Som simpelthen bare gerne lige vil sige hej. Hej, hej. Og så har jeg fået opkald fra Esbjerg, Gislev, Maribo. Altså, jeg synes, vi kommer godt rundt. Hvor dejligt. Det kører bare. Det kører på skinner. Er det ikke skønt på den måde på en renaissance, Ole Vedel? Og så komme hele landet rundt på TV? Fantastisk. Ja, det er det. Ja. Vi skal lige høre, Miki, er du stadigvæk med os? Jeg er stadigvæk med jer. Hvor er det dejligt. Du ønskede for et øjeblik siden noget fra Odense. Ja. Og så havde vi en lille, skal vi kalde det, en udkantsby, som måske også skulle være et bud. Ja, det skulle være omkring Bolbro. Ja. Hjalte Flagstad. Søgning på Bolbro og eller Odense i DR's. Altså, Bolbro gav desværre ikke noget. Så jeg gik tilbage til Odense, og der finder man jo alt fra bowlingkonkurrencer til, at der var 1000 års fejring af Odense tilbage i 80'erne engang. Det har jeg prøvet at scrolle igennem. Ikke så festligt, som det lød. Det var meget noget med nogen, der sad og kiggede på noget kunst fra Odense og snakkede lidt om det. Ja. Så det er lige er landet på nu, for jeg vil ligesom prøve at søge godt igennem. Det er noget, der hedder Op og ned af gaden i Odense, og det er fra 63, og det tænker jeg måske er meget passende. Jeg vil starte med at sige, at man kunne altså noget med tv-titler i 60'erne. Hvad skal vi her? Vi skal op og ned ad gaden. Det er det, der kommer til at ske. Skal vi prøve at kigge? Ja, det synes jeg godt. Det er allerede godt. Nu sker der noget. Nej, ikke nu. Odense. Odense. Hvad er det, vi har der, Miki? Er det Domkirken, eller hvad kalder man det? Sankt Knuds Kirke. What? Vidste du det? Sankt Knuds Kirke. Okay. Domkirken, ja, det er korrekt. Ja. Der er den igen. Ja, der har vi Kongens Have og Opas, så har vi lige nogle. Og kæft, det går hurtigt. Nu der har vi gamle bygge, blandt andet. Der er H.C. Andersens bygninger, og Ditten og Datten, og der har vi Domkirken, ikke? Eller... Ja. Nu er der nogen, der siger noget. Lad os lige se, hvad det går på. Jeg håber, det er lige så behageligt herude i den. Men det er det da også. De er på torvet i dag. Ja, det er. Er det ikke dejligt, der er begyndt at komme nogle blomster og nogle grøntsager frem? Det er jo herligt. Jeg går nemlig lige og kigger på nogle stauder. Vi har en altan, og jeg skulle have sådan nogle hvide margaritter plantet. Men de var så lange, så vi ikke have dem. Man kan da ikke have stauder i en altankasse. Jo, det kan vi da. Sådan nogle hvide nogen. Prøv lige at bemærke ham i midten bagerst. Han vil bare være med. Ja, han elsker tv. Og ham der, det er også godt. Du vader bare en foran, ven. Hvor mange altankasser har de, som de skal plante til? Ja, vi har kun én altankasse, men så har vi også sådan nogle blomsterkummer i vores have. Men her som er slævt på, så synes jeg ikke, at jeg er der i koren? I koren. Der er små tomater, siger jeg. Små tomater. Ja, det er det simpelthen. Prøv at, nu kan godt lide pausen, Hjalte. Det er pragtfuldt, det her med bare at sige, vi skal ud og tale med folk i dag på gaden. Og det eneste, vi vil spørge dem om, er det ikke bare dejligt, at der er kommet nogle blomster igen? Er det ikke skønt? Blomster. Hvor mange altankasser har de derhjemme? Ja. Man kan man kunne det bruges? I altankassen? Klippet. Miki, er du stadig med os? Jeg er stadig med jer. Hvordan kunne du bruge klippet? Hvad føler du lige nu? Jeg har meget lyst til en altankasse. Det er bare ud at købe. Jeg har lyst til nogle stauder også. På en eller anden måde, så er jeg helt vildt hooked på stauder. Det er dejligt. Prøv at kan du have en rigtig god weekend. I lige måde. Tak fordi du er på vej til det her skønne klip. Det var så lidt. Den er vigtig. Hej. Hej. Hold da op, ja. Der kan man bare se. Der kommer vi godt både tilbage i tiden og meget langt. Der var langt tilbage i tiden. Ja. Hvor langt tilbage var det? Det var en 62, 63. Ja. Jeg synes... Ole, vi er både meget stolte, men også lidt forbløffet over, at du har valgt at sige ja til at være med i det her program. Forbløffet? Jamen, fordi du har jo ikke lavet noget i nogle år. Altså, har du fået mange tilbud om at være med i nogle tv-program? Det har vi. Vi har fået et tilbud. Men jeg siger altså, nu drejer det sig om tog og politik, og så familie. Og kærlighed. Kærlighed, det holder vi hjemme for bag vand. Hjemmes 4 vægge, og dermed færdig. Men hvad der er sket, at vi stadig er gift, det kan jeg sige til jer. Uanset hvad, der har stået på nettet, så er vi gift og har det godt, og det var et fint familieliv sammen nu. Må man have lov at spørge, om der er kommet småfolk til inden for husets hjemmes 4 vægge? Det er længe siden. Hun er ikke så lille mere. Hun er efterhånden 10. 30 år, eller hvad? Nej, tror jeg i hvert fald ikke. Nej. Undskyld, hvor gammel? Med 10,5 år. Hvor er det dejligt at høre.
10,5 år efterhånden. Ja, tiden går. Jeg vil jo gerne give dig lidt igen for at være med i det her program i dag. Ja. Der har du allerede fået, du har fået nogle tog, men du skal have flere tog. Må vi se. Jeg er rolig nu, jeg skal lige præsentere det. Er det sådan, at du er sådan en, der bare kan stille dig op ved jernbanestrækninger bare for at se på tog? For det ser jo nogen gør. Det kan jeg godt, ja. Jeg er også enig med dig, det kan et eller andet. Men den måde, jeg ser på tog på, det er jo gennem DR's arkiv. Ja. For der er bare nogle fede, gamle optagelser. Det lyder mega kedeligt, men der er et eller andet tidsmaskine over at lande. Det er der i hvert fald. Bare en optagelse af et gammelt tog. Kunne du være med på at spotte nogle tog? Selvfølgelig. Kom bare. Fedt. Okay, jeg kan roligt nu skal jeg lige fortælle, hvad det er. Vi skal smutte til Hovedbanegården i København. Jeps. Og lad os lige starte op ved perronerne, eller oppe over perronerne. Det kommer jeg. Intercity-toget til Esbjerg 1500 i spor 6 medtager kun passagerer med... Så vi er omkring 80-90. Hov, hvad sker der der? Han skulle da ikke være med. Bum. Valby-Røn. Det er da... Ja. Bemærkede du ham manden der? Ja, ja. Han var ikke glad for at komme i tv. Kan vi lige se ham igen? Hvordan det går til, for det går lidt hurtigt. Bum. Vi er der. Nej, prøv lige at spille det næste klip. Kontrol skal jeg lige gøre opmærksom på en gang. Ja, for det er lidt interessant der. Hov, nej. Og se, konen er ligeglad. Hun skal bare holde øje med tavlen. Det er bare, jeg elsker bare mennesker, undskyld, nu ved jeg godt, det ikke handler om tog, men som prøver at undgå at komme i tv, men som på ingen måde. Men hvem var det? Jeg ved det ikke. Nå, jeg troede, det var sådan et eller andet, du havde fundet bomben. Det var Andy Petersen eller en anden. Undskyld, vi skal ned til dem perron. Det var et tidsspor. Lad os spørge nogle tog. Kan vi lave en lille quiz? Selvfølgelig. Okay, så vi kan se, om du kan gætte, hvilket tog det her det er. Vi prøver. Okay, vi kører et tog. Hvad har vi det overlevet? Det er et MØ-lokomotiv af 3. generation, bygget i 1964. Den hedder 1149. Den er, fordi det var den 3. serie, bygget fra 64 til 65, som havde numrene mellem 1145 til 1159, 15 maskiner i alt, som adskilte sig fra de første ved hjælp af sin rilludstødning, mens de andre havde en almindelig lille rund skorsten. Var der mere, du vil vide? Jeg har faktisk et spørgsmål, der lige melder sig. Kan du så også fortælle om de tog, på en eller anden måde, om der var en skandale omkring dem i sin tid? At de var for lang tid om at blive lavet, eller? Det mener jeg ikke. Der var ikke af de der af Nordhavn-maskinerne. Der var ikke, altså det var... De der 3. serie, det var faktisk, fordi de spillede på det sikkerhed, fordi de vidste, at de var ved at eksperimentere en ny motor, der så først kom i MZ'erne nogle år senere, men de manglede trækkræfter. Der tog det. Selvfølgelig. Der manglede de trækkraft, men så satte de på at købe de 15 ekstra maskiner, så de nåede op på 59 MY'er i alt. Så mere frem for hurtigere, så man kunne lave flere afgange, eller hvad? Ja, det var brug for, fordi de 60'erne havde man jo stadigvæk damplokomotiver. Jeg tror lige, jeg må bryde. Det er fint nok med opfølgende spørgsmål. Men jeg har advaret dig. Ole snakker. Ja, men jeg kan godt lide tog. Nej, hvor startede... Kan du huske første gang, at du bliver mega fascineret af det her med tog og jernbaner? Ja, det har vel været en 6-67, vil jeg gætte på. Eller hvor gammel var du der? 3-4 år. Seriøst? Det er rigtigt. Hvad sker der der? Hvad er det? Kan du huske, at du har stået og bare glået på et lokomotiv og tænkt, jeg vil ikke hjem? Jamen, det var det. Jeg husker, jeg så, når min far han kørte det, og så efterhånden, så kravlede man op på lokomotivet til ham, og det har været på den, for den der julekalender, hvor Magnus Taumås han kørte med tog, det var i 1967, der var jeg 5 år, og der var jeg allerede i godt gang, kan jeg huske, så det er sandt. Okay. Believe or not. Tro det, eller lad være, Joachim. Har du mod på et tog mere? Selvfølgelig. Vi tager et mere. Så kører vi. Nu i 90'erne er billedet mere nuanceret. Så længe toget endnu holder ved stationen. Det er en MZ af 3. generation. Som i modsætning til første og anden generation har en 20-cylindret maskine. Og den blev bygget i 1973-74. Maskinen var dog ikke så stabil, så det var de første, der sidenhen blev urangeret, fordi der var større vedligehold ved det end serie 1 og 2 plus MY'erne. Og de befinder sig faktisk i dag en del af dem i Australien. Modsat
nummer 1439, som vist nok kører i Sønderjylland med over grænsen til Tyskland, men det er en anden historie. Ole, du er ret svær at sætte i bås. Altså, du er født på Fyn. Ja. Bor på Sjælland. Er postbud i Værløse. Ja. Og gift med en kvinde fra Thailand. Præcis. Hvor hører du til? Altså, hvad er sådan din hjemstavn, hvis du skulle sige det? Jamen, så min hjemstavn, det må være Hundested, hvor jeg har boet i snart 50 år. Okay, så det er der, du har anker? Det er der, jeg har anker, ja. Der bliver jeg sgu nok også begravet til sin tid, hvad jeg tror. Et dejligt sted. Jeg har været i sommerhus en gang. Det kan jeg bekræfte. Ja. Det er et dejligt sted. Det er et rigtig dejligt sted. Og der er du jo så byrådspolitiker. Det er jeg også, ja. Og tillykke med det, Jørgen. Tak for det. Medlem af Dansk Folkeparti. Også det, ja. Så man kan sige, du er faktisk en, der kæmper aktivt for Udkants Danmark, som er hele vores tema i dag. Vandkants Danmark kalder vi det der. Hvad vil du være stolt af at få udrettet der i din kommune? Vi vil da udrette, altså vi arbejder der på at få vækst og få en, så det bliver en attraktiv kommune at flytte til, og folk gerne vil besøge os som turister, og man kan skabe nogle arbejdspladser, og for folk eller virksomheder, de skal sige, det er et godt sted der, vi er gode for virksomheder til at etablere sig der. Vi kan skaffe dem det arbejdskraft, de behøver. Stedet er rigtig godt, og priserne, de er moderate for erhvervsgrunde af det. Så kom bare der. Okay, så det er det, du er der som politiker for? Det er vi i hvert fald at skabe en god kommune. Skal vi nappe et tog mere? Selvfølgelig. Vi vil også overveje at se på køreplanen. Det er NMA'er? Det er en NMA-lyntog, bygget i 1963-64 i Tyskland, som i øvrigt er en kopi af det tyske Intercity-tog. Nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder, men det er det der kan du se overgangen mellem styrvognene, som blev lavet på de danske udgaver. Fordi det skulle jo kunne skilles ad og sejles over med Storebæltsfærgen. Der kunne du ikke sejle 8 vogne over, så der måtte man skille det på midten. Derfor blev det lavet med styrvogne. Og i Fredericia eller Kolding, der så alle andre tog hang sammen hele vejen igennem, eller hvad? Nej, det var lokomotivtrukkene. Det er decideret togsæt. Okay. Det kaldes også MA-tog. Okay, jeg skal lige sige, jeg var virkelig bange for, at jeg ville spille nogle klip, hvor du sådan ville, det er noget et eller andet, ikke? Du er jo helt vild til det der. Til dels, ja. For den epoke. Og så er du bare en god dag. Hvad er det for en epoke? Ja, den der fra, nu kan jeg ikke huske, det hedder 3 eller 4, der fra medio 50'erne og så til medio 80'erne. Okay. En relativt lang epoke, kan man så sige. Så begyndte det at gå galt. Ja. Kommer du til at lave mere tv end det her program? Det kan jeg ikke sige. Det må tiden vise, men... Ingen planer? Det har jeg ikke nogen planer om. Nå. Lige pt. Okay. Nå, tak for turen, kan vi sige. Ja. Altså tog, ja. Live fra arkivet. Ole, Hjalte og Joachim. Hvem er med på linjen? Ja, hej, det er Dan. Bernt? Dan. God aften, Dan. Hej, Ole. Hej. Ole, det er Dan fra Posten. Er det dig, mand? Hvad fanden er du her, din gamle krabat, jeg synes? Jamen, jeg så det, du var på i det her fantastiske program, så tænkte jeg må hilse, og så ja, selvfølgelig, mand. Ja, det er klart. Velkommen til. Velkommen til. Jo, tak skal du have. Det skal jeg lige forstå. Tag os med på rejsen, Ole. Det er en kollega fra posthuset. Altså, jeg kører i Værløse, altså, som vi udgår fra posthuset i Ballerup. Det er sådan en kollega fra Ballerup. Bum. Og Dan, hvad er din profession der? Jamen, jeg er sportsbud. Jeg er landpost. Landpost, og hvad betyder det? Det betyder, at jeg kører en bil ude i Hove og Edelgave og kommer sådan lidt længere rundt, og der er sådan lidt længere mellem husstandene. Mm-hmm. Så du ved i den grad noget om det distrikt, du ringer fra i dag. Hvilken by skal vi smide i DR's arkiv for dig? Altså, jeg bor i Tingbjerg, så det er et fint sted, og jeg er glad for at bruge det. Tingsted? Tingbjerg. Undskyld. Jeg er allerede på sagen her. Tingbjerg, et ret fascinerende gammelt område. Eller gammelt, men... Det er et gammelt arbejderkvarter. Ja, interessant helhedsplan, der faktisk er bygget. Og altså, alt ligner hinanden på en helt finurlig måde derude. Jeg kan godt lide det. Men også Dan, et lidt hårdt sted. Jo, men altså medierne gør det jo værre, end det er. Det er faktisk et ret dejligt sted, og en god blandet kultur. Man møder rigtig, rigtig mange glade mennesker herude, og så er der nogle få, der laver noget ballade, ikke? Og det er jo det, der bliver skrevet om. Men super, altså alle opgangene, der lugter af dufter, hedder det, er rigtig god mad, ikke? Hvor mange steder kommer du hen, hvor du bliver sulten hver gang, du går ind i en opgang? Ja. Istegade. Dan, jeg skal lige forstå, det her det er ikke planlagt, at Oles kollega, der ringer ind. Nej, på ingen måde. Jeg
så tilfældigvis. Hvad siger du til Dr. Frandsen, da du ringer ind? Jeg ringer og siger, at jeg er Oles kollega, at det kunne være lidt skægt at komme ind og hilse for ham. Og så, det må jeg nok sige. Altså se noget fra Tingbjerg, fordi at der er så mange dårlige ting i fjernsynet fra Tingbjerg. Hvis I kunne finde et fint klip herfra, ville det jo kun være skønt. Hjalte Flagstad? Ja, altså der kommer 12 resultater op, og jeg har valgt noget, som jeg i hvert fald ikke forbinder med Tingbjerg. Det er noget konfirmationsforberedelse med en ret så skøn langhåret præst. Og prøv lige at lægge mærke til, hvordan han titulerer den unge pige, der er til konfirmationsforberedelse her. I det første afsnit, der hører vi om gennemsnitslevealderen i en tinmineby i Bolivia er 33 år, fordi arbejderne får silikose, de får ødelagt deres lunger af noget støv, der er i minen. Hvad har du skrevet ud for det, Trunte? Det er ondt. Det synes du er ondt? Ja. Ja. Hvor er det skønt. Dan, prøv at høre. Tusind tak for at bringe det her klip i spil. Velbekomme. Det er mig, der takker. Ja, hvor er det skønt. Ha' en god weekend. Ja, lige mod Ole, vi ses. Det gør vi, vi ses. Det var der. Hej. Mandag kl. 8. Tak for den her gang. Eller? Hej. Hej. Hvor er det skønt. Kan man forestille sig en bedre renæssance? Nej, det kan man simpelthen ikke. Live fra arkivet. Ole Vedel, Hjalte Flagstad, Joachim Brandmøller. Hvem er med? Hvem er med? Hallo? Måske er han lige... eller hun. Det ved vi jo ikke. Han er gået ud og tisse. Yes, hallo? Yes, hallo. Du er på tv. Yes. Hej. Hvem er med? Hvad? Hvem er med? Ja, jo, tak. Hvem er du? Jeg er Richard. Richard? Eller Richard? Yes, Richard. Richard, hvor du lyder ung og flot. Ja, det er jeg i hvert fald også. Ung og flot. Dejligt. Og hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Nørrebro, København. Interessant. Stadig en provins i hovedstaden, men også... ja. Var det Nørrebro, du gerne vil ønske noget med? Ja, eller København i nærområdet i hvert fald. Ja. Men jeg synes, der nordvest, Nørrebro, Bispebjerg måske, kan noget umiddelbart, Hjalte Flagstad. Ja, men jeg skynder mig her. Ole Vedel, hvad tænker du, når vi siger Nørrebro, København? Så tænker jeg på Nørrebro Lygten. Det er den station, hvor Slangerupbanen udgik fra i sin tid. Ja. Naturligvis. Og der var jo en jernbane, der blev nedlagt, som gik nordpå, så vidt jeg ved. Ja, altså nu går den kun til Farum, ja. Så nu er den S-bane, der blev i, jeg tror det var 19... Nu må der ikke hænge mig op igen. 1977, og nu blev den S-bane, og så blev den til udgangspunkt for Svanemøllen, og så blev Nørrebro Lygten nedlagt i stedet for. Hvad siger du til det, Richard? Er det noget, du kan bruge? Ja. Det er godt. Det er skide godt. Hjalte Flagstad, Nørrebro, NV. Hvad giver vi? Ja, men det giver en masse resultater. Der sker meget. Men her er der noget, der hedder, hvis vi bare skal kaste os ud, så er der for 83 et program, som har lidt samme titel som noget, vi havde tidligere. Men her er det bare, hvad ser du på gaden? Okay. Hvad ser du på gaden? Hvad hører du på gaden? Hvad lugter du på gaden? Hvad møder du på gaden? Hvad sker der på gaden? På kirketårnets ur tager den store viser en tur. Hjælper de travle med at... Servis. Ja, det kræver næsten en skål. Det lykkedes simpelthen. Skål. Og flot og hurtigt fundet, Hjalte Flagstad. Det må jeg sige. Ja. Og det er jo altså... Ja, det er smukt. Hvilken periode? Det er ikke engang løgn. 1983, det er længe siden. Ja. Det var ikke engang løgn. Det må jeg give dig ret i, Richard. Ja. Det er et herligt sted. Richard, hvad føler du lige nu? Hvad? Hvad føler du lige nu? Jeg føler mig glad for at se et herligt sted, og faktisk også se et stort idol, Ole Vedel. Tak. Men du har muligheden for at snakke lidt med ham nu. Ja, du har 10 sekunder. Værsgo. Ja, okay. Hej, Ole. Hej. Richard, det var hyggeligt at have dig med. Kan du have en god weekend? Yes, i lige måde. Hej. Hej. Ja, så kommer vi så langt, at vi skal vise, hvem der har lavet programmet. Ja. Tiden går hurtigt. Det gør den. Når man er i godt selskab. Når man er i godt selskab, det. På de helt store, tykke, fede knapper sad producer Peter Sandager, teknisk koordinator Robert Krigbaum og kapelmester Søren Henner. Resten kan læse jer til her. Hvis du gerne vil have et festligt klip hver eneste fredag og se, hvordan vi laver tv i DR Byen, så kan du gå ind på Instagram og følge mig.
Jeg hedder Live fra Joachim, og nu er vi ved Instagram. Så har vi haft en lille, fin konkurrence kørende i løbet af ugen. Ja. Hvor man kunne tage en selfie i den by, man er. Og måske være så heldig at vinde en Live fra Arkivet, tror jeg. Og jeg er glad for at kunne præsentere det her billede, indsendt af Elias, naturligvis. Elias, han har taget et billede med sin lillebror, og er i stormvejr i Hov ved Odder. Det er flot. Har jeg ret i, at det er et klassisk bordbillede, det her? Det må man sige. Bror med sammenknebne, lidt usikre øjne, og så en lillebror, der ikke fatter, hvad satan der sker. Gider ikke rigtig at tage et billede, kan man se. Mor, lad nu være. Jeg tror heller ikke, det er ham selv, der har smidt det på Instagram, men det kan godt være. Elias, du har vundet en Live fra Arkivet, tror jeg. Vi sætter den til dig, og jeg lover, at det skal nok blive i en small, naturligvis. Skal vi se lidt fra Odder? Ja, selvfølgelig. Han har jo vundet. Ja, det er noget fra en meget gammel film, så der er ikke lyd på. Nej. Men den er simpelthen fra Odder fra 1909. Der kan man se der. Og der er i hvert fald gang i trafikken. Jeg tror måske, det er til ære for fotografen, at der kommer så mange hestevogne. Ja, bilen var opfundet i hvert fald. Bilen var opfundet? Jamen, det var kun på. Ole Vedel, tusind tak, fordi du gad komme Live fra Arkivet. Det var så let. Det var så hyggeligt at være her. I lige måde. Det var så hyggeligt. Okay. Jeg vil også gerne lige... Tak til alle Clauster. Det var så hyggeligt at besøge jer. Fornøjelse. Vi er tilbage næste uge. Det var en fornøjelse, Oberstakel. Ingen gang løgn. Næste uge er Thomas Skov og en gris gæst. Det kan du se meget mere om på DR3's Instagram-profil. Hjælper ikke lige med at slukke lyset? Jo. God weekend. Ja. Så. Du har da et stykke hjem, har du så? Bare den her vej. Ja, tager du to? Nej, jeg kører da så. I bil? For 20 år siden så Henry Knight sin far blive dræbt af et enormt hundeagtigt væsen på den